Hej, folkens. Her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Here we are. Kind of on time. Jeg fandt en trailer til den sidste by, vi mangler i Østrig. Kafustenburg. Ej, jeg ved ikke, om det er det, den hedder. Kan vi lige se, når jeg har samlet den op, så tror jeg, vi kan se ruten, hvis jeg husker det rigtigt. Ellers så kan vi se ruten, når vi har taget traileren på. Same different, but the same. Eller, hvad er det, man siger? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Skal vi gøre det? Gør den sådan der. Altså lige tryk M. Jeg har ikke sovet imellem de sidste to ture, fordi turen er ikke så lang, så det håbede jeg lidt, at vi kunne klare. Vi mangler egentlig bare den der, den vi skal ned og have. Så det er en ultra kort tur. Hvilket jo så også betyder, at det bliver en ultra kort video. Sådan. I umiddelbart i hvert fald. Fik lige øje på. Prøv lige at se nogle nålsving der. Det kunne godt være, hvis det kan lade sig gøre. Måske i næste video. Eller et eller andet. Og tage her fra Krakenfurg am Würzres S. Ja, jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler det heller. Op til Salzburg, så kunne man tage alle de der små veje. Det tror jeg kunne være en syg tur. En ordentlig syg tur. Det kunne vi lige kigge på. Men i hvert fald nu kan vi tage afsted med den her tur. Der er bare sådan nogle ting en gang imellem i verden. Og nu har vi globalt set haft den her sådan corona-ting. Og jeg har sådan et... Det er ikke fordi, jeg gider snakke om det. Det er også bare sådan et... Jeg tænker også bare, folk bliver trætte af at høre på det på et tidspunkt. Og nu kan man sige... vi kommer til at skære den. Det er lykkedes. Right. Nu kan man sige, nu har vi en ny situation. Det er så godt nok ingen global krise, nødvendigvis. Det er jo en europæisk krise med Rusland og Ukraine. Men det er også svært at snakke om, når det er noget, der sådan, kan man sige, påvirker os alle sammen så meget, som det gør. Er der 1000 meninger, 1000 holdninger og... Og nok konsensus i Vesten er, at Putin er en klovn. Det tror jeg da ikke umiddelbart er hørt, at det er noget, man sådan diskuterer, om han er eller ikke er. Fordi det tror jeg egentlig, man er ret enig om, at han er. Hvad fanden er han er gang i, det forstår man ikke. Så kommer der en masse eksperter på TV2 News og snakker om, hvorfor gør han, som han gør, og hvorfor troede vi ikke på, at han kunne finde på at gøre det, og nu gjorde han det så alligevel, og nu snakker han om... indirekte om, at hvis vi blander os i Vesten, i situationstegn, så kommer det til at få konsekvenser, og der kommer handlinger, som man aldrig har set noget lignende før, og så er det sådan et... Crap and clown. Altså, der er sgu nok, hvad skal man sige, almindelige problemer, jeg ikke kan falde i søvn om, omkring det her med, at jeg skulle til at tænke på... Hvis den danske regering sammen med resten af... Europa har vælger at gøre et eller andet, som Putin synes er mega provokerende, så tænker han sådan, nu gør jeg da lige København. Jeg håber jo ikke, at det nogensinde kommer til at ske nogen som helst steder. Man kan sige, jeg tror, at amerikanerne dengang var det sådan lige modbart efter 2. verdenskrig, hvor man opfandt A-bomberne, men også brugte dem. Man brugte dem to steder, Hiroshima og Nagasaki. I Japan. Altså, de billeder og den ødelæggelse, man så, altså, det er jo noget af det, der har gjort, at man har... At man ved godt, det her, det skal man ikke. Man skal ikke bruge de her A-bomber, så det er jo sådan stille rundt hen under den kolde krig, jo også blevet udviklet i Rusland og andre lande. Og så er det sådan en, du ved, endegyldig trusselbillede. Og alle er sådan, at hvis du kaster en A-bom, så kaster jeg en A-bom. Nå, men hvis du smider en, så smider jeg en.
Nå, men hvis de to smider, så smider jeg også. Og lige pludselig, så inden for en time eller to, så er der måske 100 byer i verden, som er jævnet med jorden. Og måske en halv million døde, ikke? Eller ikke en halv million døde. En halv milliard døde, ikke? Det er store nok byer og sådan nogle ting. Det kan jeg sgu ikke lige overskue at skulle leve i en verden på den måde. Så det håber jeg i hvert fald på ingen måde kommer til at ske. Det var en dyster, dyster tanke. Det var sådan en... Skulle jeg snakke om det? Skulle jeg ikke snakke om det? Altså, det var noget, der fyrer igennem hovedet på mig. Det er jo noget, der gør, at jeg måske føler mig utryg. Ikke jeg sådan tænker over det til dagligt, men det kan da godt for mig til sådan lige, du ved, og sådan, du ved, ender med sådan lidt, jeg tror lige, at lade være med at se news i dag. Jeg synes ikke lige, jeg magter at se. Så de er så også mere eller mindre, siden krigen brød ud der i, var det 25. februar, eller hvornår det var. Så TV2 News har kørt stort set breaking konstant. Sådan set, nå, nu er der en bygning, der er blevet bombet. Breaking. Bygning er blevet bombet. Okay. Breaking. Nu er der så en lufthavn, der også er blevet bombet. Okay. Og der er to kraftværk. Jeg tænker, det er forhåbentlig virkelig blevet bombet. Og det er blevet indtaget. Okay. Der er gået ild i det. Okay. Shit. Der er styr på ilden nu, og det var godt. Breaking. Branden er slukket. Nej, det kender jo alle sammen konsekvent, og det gør russerne også. Det er også derfor, jeg er sådan lidt... altså, han sagde jo godt nok, at altså, han ville gå ind i Ukraine. Og han har stort set næsten før invasionen jo nærmest listet op, hvordan han har tænkt sig at gøre det. Der var bare ikke rigtig nogen, der troede på det. Nej, det kunne han ikke finde på. Altså, det ville han ikke udsætte sig selv for. Og hans nærmeste oligarker, eller hvad fanden de hedder. Jeg ved ikke, om oligarker er Lady Gagas bror. Dårligt joke. Sorry. Men i hvert fald, så gælder der noget at tænke over. Også, så jeg er jo født med fred. Jeg opvokset, jeg har levet, jeg har været snart 40 år i fred. Aldrig nogensinde haft med krig at gøre. Jeg har haft en interesse for 2. verdenskrig og sådan nogle ting, og også mere end bare, du ved, mange af mine kollegaer, skulle sige, mine medstuderende i folkeskolen, det var mere sådan, du ved, våbne og kampvogne og flyene og sådan noget. Jeg var sådan lidt mere også det, men også mere det her, hvad er impactet egentlig, hvad havde der konsekvenser og dødeudrydelser og sådan nogle ting, ikke? Jeg ved sgu ikke lige. Jeg håber jo, at det får en hurtig ende. Og egentlig også lidt, at nu bliver den her video nok optaget lidt på bagkant. Så jeg kan jo håbe, at når den sådan kommer ud nu her onsdag, at så er det hele løst sig. Og så er der ikke krig mere. Det er måske meget ønsketænkning. Men ja. Det er i hvert fald forfærdeligt. Og jeg håber, at folk er gode til ligesom at skille det, Putin gør, fra det, hvad den russiske befolkning vil. Fordi jeg tror egentlig, at størstedelen af den russiske befolkning, hvis de kunne undgå krig og ødelæggelse og hvad skal man sige, egne faldende soldater, det er jo trods alt nogens mand og nogens bror, nogens søn. Så det kommer jo ikke billigt, hverken for russerne eller for ukrainerne, på nogen måde. Så det er jo forfærdeligt generelt, uanset og generelt set. Så man kan jo håbe, at befolkningen i Rusland vågner lidt op og begynder at sige fra. Og det er måske det, der rent faktisk får Putin til at vågne lidt op. Man snakker lidt om, at han måske har fået en lille smule storhedsvanvid, og hans største ønske er at blive... Jeg ved, den nye Stalin, sådan internt i Rusland, det er jo en stor helt. Napoleon måske,
Altså ens for dem er jo, de alle sammen ender i en fra at gå og være, hvad skal man sige, store folk, til at være, dem har vi egentlig ikke rigtig lyst til at snakke om, fordi vi er egentlig lidt flov over det, der skete dengang. Altså, se tyskerne i dag, de vil jo dog nok sige Hitlers navn, altså, fordi de bare er stadigvæk flov over det, han kunne finde på, og det er, at Tyskland var med til under 2. verdenskrig. Det tror jeg ikke, der er nogen tysker i dag, der sådan er hylder og synes, det er bare helt vildt fantastisk. Og hvor er det ærgerligt, at amerikanerne blandede sig og stoppede. Vi ville have ønsket, at Tyskland var hele Europa. Problemet ved Tyskland var hele Europa, eller Danmark for den sags skyld, var hele Europa. Ja, man kunne ikke tage på ferie i Frankrig, eller Østrig så, eller Spanien. Fordi det var jo også bare Tyskland. Så tog man bare til en anden region i Tyskland. Jeg ikke mening. Jeg brøvler. Sorry. Men i hvert fald, det jeg tror, Putin han får ud af det her. Han får en befolkning, som egentlig er flov ved, at han har eksisteret. Og så vil de forsøge at gemme ham i verdenshistorien. Altså, så han ender med at få det modsatte ud af det, han gerne vil. Hvis jeg tror, det sker. Og så viser det sig jo, det er måske en positiv ting, at NATO sådan ligesom finder ud af, hvad er vi til. Fordi indtil videre har det jo bare været noget, man har snakket om. Det her, det kan man bruge os til. Men eftersom der ikke rigtig har været noget sådan behov for NATO siden den kolde krigs ophør, så har man måske ikke lige fået testet af, og er man der så rent faktisk også for hinanden, når det kommer til stykket, og hvordan skal vi egentlig være der for hinanden, og sådan nogle ting. Så det er måske det positive, at man rent faktisk får testet sit beredskab af, som man har planlagt. Så hvis vi kommer i den her situation, så gør vi sådan. Men vi håber jo aldrig, at vi kommer i den her situation. Det er jo lige så meget det, den der sådan, forsvarsalliance NATO går ud på. Det er jo, at bare ved at snakke om, at det er sådan, vi vil være der for hinanden, måske fraholder nogen fra angrebet et NATO-land. Ikke? Kom så. Så skulle jeg bare en pixel frem, så var den. Nå. Det gode ved den her snak, det er, den tid slutter tidligt, fordi det var en kort tur. Så er vi fri for at snakke mere om det forhåbentlig et stykke tid, indtil der måske sker noget nyt forfærdeligt, som rykker ved vores grundvold og vores tro på godheden i verden, skulle jeg sige. Eller så ender det med at gå godt, og så kan vi snakke om det. Nå. Nok om det. Nok om om de der skide russere der. Hvis I synes om den her video, så vis jer support med en tommelfinger opad. Undskyld mig. Hvis I har nogle emner, eller temaer, eller et eller andet, vi skal snakke om, eller du synes, jeg skal snakke om, så efterlad en kommentar ned i kommentarsporet. Jeg har faktisk også muligheden for at hoppe på min Discord-kanal, som jeg har lavet til os, ja, primært jer, men også mig. Og i den er der en kanal, der hedder De Danske Ravne. Hvis du kunne have lyst til at være med sådan med stemme i lastbilen en tur, så skriv derinde om, du kunne godt tænke dig at køre med, og du kunne måske også godt tænke dig, at vi snakkede om det her. Ellers så stiller jeg dig bare en masse spørgsmål. Og du kan også være helt rolig, hvis vi kommer frem til slutningen og ved at runde af, og du siger, ah, ved du hvad, jeg synes jeg fik mig selv til at lyde dum. Jeg har ikke lyst til, at du uploader den video. Så er det helt ok med mig. Så har vi om ikke andet kunnet bruge en lille halv times tid sammen. Og det kunne jo også være hyggeligt. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg bare vil, det er, at jeg ønsker alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming.